velkommen til den her video. I dag skal vi hvad vil du helst challenge. Så. Og det der går ud på, det er, vi trækker et spørgsmål, så åbner vi det. Og hvis der nu står for eksempel, spis en skefuld mel, så skal vi trække en til, og hvis der står, spis en bund et glas cola eller et glas mælk. Eller et vand, så skal man vælge af de to ting. Jeg vil gerne spise en skefuld mel. Og det er egentlig bare det, der går ud på. Så lad os komme ind i videoen. Nu er det så blevet min tur. Jeg trækker den her. Spis 4 vingummier, der ligger i mel. Find 4 vingummier, der ligger i mel. Spis en skefuld mel. Hvad har du lyst til? Hellere mel. Okay. Jeg tager mel. Skal vi så? Det her, det er så meget mel. Jeg skal ind i min mund. 3, 2, 1 nu. Nu er det så blevet min tur. Jeg tager de her 2. Spis en skefuld smør. Spis en citron. Så jeg tror, jeg vælger smør. Det var så meget smør, jeg skulle have. 3, 2, 1 nu. Det var dårligt at vælge smør, siger jeg der. Det var klart. Nu er det blevet min tur, og jeg trækker den her og den her. Den her står der. Hvad var det nu, der Løb op ad trappen på 5 sekunder. Eller slæb dit hoved 2 meter hen ad græsset. Jeg tager den her og slæb dit hoved 2 meter hen ad græsset. Det her, det er 2 meter hen til flasken. Der skal jeg slæbe mit hoved henad nu. Prøv at tænke, hvor mange insekter, der ligger dernede i hjem. Den er snart færdig. Så. Hvad er der galt med mit hår? Ja, det er så klart fyldt med græs. Fy for den led! Nu er det blevet min tur, og jeg trækker den her og den her. Lav en salto eller bund et glas mælk. Hvad vælger du? Lav en salto. Jeg vælger den og den. Hvad er det her? Hvad er det her? Hop en Lego-klods eller spis en ukendt pølse. Jeg vælger hop på en Lego-klods. 3, 2, 1 nu. Ej, jeg tør ikke. Det gør det ikke så ondt. Det er blevet min tur. Jeg har kun så vælge mellem. Løb en runde om huset på 15 sekunder. Eller spis en ukendt. Nej! Nej! Spis ketchup. Nå. Hvad vælger du?
Ketchup. Nej. Læg 5 gange huset. Jeg valgte i stedet for ketchup. Jeg tager til nogle vindruer til. 3, 2, 1, nu. Tak fordi I så med i den her video. Smid like, hvis det var en god video. Og vi ses i næste video. Eller vlog. Hvad det nu ender med.